Lad os se lidt nærmere på substitutionsmetoden og hvordan man kan bruge den til at løse visse integraler med. Vi har før set, at integration og differentiering har lidt med hinanden at gøre. Og det kan vi også anvende her. Så vi vil faktisk prøve at tage nogle af de regneregler, vi kender fra at kunne differentiere udtryk, og så lave dem om til regneregler for at kunne integrere tilsvarende udtryk. Og den regneregel, vi skal have fat i her, det er kædereglen, som ser ud på den her måde. Så hvis vi skal differentiere et eller andet udtryk med hensyn til x, og udtrykket det er f af g af x, så resultatet af det, det bliver så f mærke af g gange med g mærke af x. Og så det man gør for at få lavet det her om til en integrationsregneregel i stedet for noget med at differentiere, det er, at vi skal af med det her, den her størrelse, hvor vi differentierer. Så der får man ideen, at man vil gerne integrere på begge sider. Så vi sætter simpelthen et integrationstegn op. Ja. Så har vi ddx af f af et mærkeligt g. Sådan der. Så kan vi lige afslutte her med dx, og så kan vi ellers bare køre videre med det samme på den anden side. Så integrerer f mærke af g af x gange med g mærke af x med hensyn til x. Så fordi at det at integrere og det at differentiere, det går ud med hinanden, så kan vi faktisk både fjerne integralet og differentialet i det her tilfælde. Så langt så godt. Så det vi står tilbage med, det er at vi har en funktion af f af g af x, der så skal være lige med, og så har vi integralet herover på den anden side. Så lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Så f mærke af g af x ganget med g mærke af x med hensyn til dx. Godt. Så nu har vi et udtryk for stamfunktionen herover, hvis integralet kan skrives på den her form. Så lad os se, om vi kan finde et passende eksempel, og se, om vi kan få skrevet det hele om på den her måde. Så skriver vi lige det stamfunktion herover. Så lad os prøve at se på udtrykket her. Hvis vi nu siger sinus til t i anden ganget med 2t integreret med hensyn til t, og så spørgsmålet, hvad er det her lige med? Og nu kan vi se, om vi kan genkende forskellige ting herinde for at se, kan vi skrive det på formen herovre. Så lad os se, jamen, hvad kan vi kan finde. Vi skal egentlig bevare den herop, så vi kan se, hvad har noget med hinanden at gøre. Og ser man på udtrykket her, så kan man se, at vi har en funktion, og vi har en funktion inde i den, som det hele bliver ganget sammen med. Og det passer faktisk nogenlunde overens med det, vi ser hernede. Vi bruger t i stedet for x, men det gør ikke den store forskel. Men her har vi en indre funktion. Det er gx. Det var den her størrelse t i anden. Og 2 gange t. Det er så den afledte af den indre funktion. Så hvis... jeg vil ikke skrive med hvid. Jeg vil hellere have den her kulør. Så hvis gx er... eller gt... det der så er t i anden, så må g mærke af t være 2 gange t. Så det er det, vi har her. Og så er spørgsmålet, jamen, hvad er f? Så fordi vi har f mærke af t, det er den ydre funktion. Og f mærke af t, det er så sinus. Og
Så mangler vi at bestemme, hvad er så f af t. Altså hvor vi har fjernet mærket. Så langt så godt. Og hvis vi har en funktion, der differentieret skal give sinus, så må det være minus cosinus. Sådan her. Vi kan prøve at differentiere minus cosinus, og så får vi med sinus bagefter. Så nu har vi fundet ud af, jamen, hvad er g, og hvad er g-mærke, og hvad er f-mærke, og hvad er f. Og så kan jeg faktisk finde ud af, jamen, stamfunktionen til det her, det var f af g af t, eller af x, eller hvad jeg nu vælger at kalde det. Og hvis vi nu indsætter værdierne her, så kan jeg prøve at se, om tingene rent faktisk stemmer. Så vi havde f herude, det var minus cosinus. Og så skal vi så have inputtet, det var g af t, som var t i anden. Og så når vi har integraler, så skal vi altid have lagt sådan en konstant hertil. Så minus cosinus til t i anden plus en konstant, det skulle gerne være stamfunktionen, så det her op. Og vi kan tjekke ved at regne baglæns, altså ved at differentiere det her udtryk. Så hvis vi gerne vil bestemme d dx af minus cosinus til t i anden, så har vi minus cosinus. Minus er en konstant, eller vi kan sige, at det er minus 1, vi ganger på, så det bliver også minus her. Så cosinus, vi differentierer, det bliver så til minus sinus. Og så det, der står herinde, det skal flyttes med over, så det var t i anden. Og så skal vi huske at bruge kædereglen, så vi skal også differentiere den her indre del, der så bliver til 2 gange t. Og jeg havde faktisk glemt den her størrelse plus k, der også skulle stå herinde. Men differentierer vi den, sådan der, så giver det bare 0 herude. Og hvis vi rytter en lille smule op i udtrykket her, så har vi minus gange minus. Det går ud med hinanden. Så har vi sinus til t i anden gange 2t. Hvilket var lige præcis det, der stod inde i vores oprindelige integrale. Så på den måde har vi fundet en stamfunktion til integralet heroppe ved hjælp af substitution. Ofte gør man det her på lidt anden vis, med en lidt anden notation, og det vil jeg prøve at vise jer her, fordi det er ikke altid, man helt tydeligt kan se, okay, det her det er den indre funktion, og det er den afledte af den indre funktion. Nogle gange mangler den her konstant, og så skal man gøre lidt nogle andre ting. Så hvis vi skal prøve at løse integralet her med en lidt anden notation, så har vi stadigvæk oprindelige integrale med sinus til t i anden gange 2 gange t gange dt. Og så finder jeg en eller anden størrelse, jeg gerne vil skifte ud til en anden størrelse i udtrykket her. Og der finder jeg på at sige, at den her t i anden, den vil jeg gerne kalde for u. Så u skal være det samme som t i anden. Sådan her. Og hvis u skal være det samme som t i anden, så er jeg interesseret i at finde ud af, hvordan ændrer u sig, når t ændrer sig. Altså tage den afledte af u med hensyn til t, så vi differentierer udtrykket her på begge sider. U differentieret med hensyn til t, det giver det u til t. T i anden differentieret med t giver 2 gange t. Og så kan vi flytte lidt rundt på de her ting. Lad os prøve at sige, at vi gerne vil isolere dt. Så får vi, at dt, hvis vi flytter den her over, så tager vi de her 2t og sætter nedenunder. Det bliver så det samme som du delt med 2 gange t. Og nu har vi de ting, vi skal ændre i udtrykket herover. Så må vi se, om det rent faktisk giver en forenkling af udtrykket. Stadigvæk integralet. Sinus til t i anden gange. Det skulle ikke være t i anden, det skulle være u. Vi har jo erstattet t i anden med u, gange med 2 gange t, gange med, og så i stedet for dt, så har vi fundet et nyt udtryk for dt, som nu hedder du delt med 2 gange t. Og så kan vi ellers gå i gang med at få kort ud med det her. Der er 2 gange t her, der går ud med de her 2 gange t. Og det der så er tilbage,
det er, at vi skal bestemme det her integrale med sinus til u med hensyn til u. Og skal vi finde stamfunktionen til sinus til u, så kan vi slå op i en normal differentierings- eller integrationstabel, og så se på minus cosinus til u, og vi skal igen huske den her konstant. Og så er vi næsten færdige. Det, der mangler, det var, at oprindeligt var vores integration i variablen t, men den havde vi jo erstattet med u, så nu skal vi skifte tilbage igen. Så der har vi så minus cosinus, og så i stedet for u, så skulle vi skrive t i anden plus k. Og det er jo vel at mærke det samme resultat, vi fik lige før, men det er med en anden notation, som holder i lidt flere tilfælde, også hvor det er sværere at se præcis, hvad det er for en størrelse, der går ud her. Det håber jeg giver sådan lidt et overblik over, hvad integration ved hjælp af substitutionsmetoden går ud på, altså til dels hvor den kommer fra, men også hvordan man anvender den.